årene fra 2010 til 2015 var det almindelig praksis at indsætte MGO-vindplader, der skulle sikre mod fugt og kulde på danske og udenlandske byggesager. Efterfølgende kom det frem, at disse vindplader faktisk suger fugt og dermed skader bygningerne. I en omdiskuteret kendelse besluttede Voldgiftsnævnet, at entreprenørerne havde ansvaret for de MGO-plader, som var blevet sat op i perioden frem til december 2013. Afgørelsen betød, at mange entreprenører i Danmark blev pålagt et dyrt og tidskrævende ansvar på hundredvis af byggesager over hele landet. MT Højgaard Danmark er en af de mange virksomheder, der er blevet pålagt at udskifte MGO-plader på 8 byggesager, og det har vi nu brugt 2,5 år på. Vores medarbejdere har kæmpet en kamp mod vindpladerne, men nu nærmer vi os vejs ende. Derfor møder vi nu to af MC Højgaard Danmarks MGO-helte, Henrik og René, til det endelige slag i Albertslund. Her i MC Højgaard Danmark har vi flere MGO-sager. Det hele startede i 2019, hvor vi havde en 5-6 pladser i Jylland og to her på Sjælland. Vi er nået vejs ende. Vi står her i Albertslund Syd, hvor vi opstartede den 1. maj 2019 og slutter her omkring den 1. december. Her på pladsen har vi haft et kæmpe stor udfordring. Vi har faktisk skiftet 20.000 kvadratmeter i MGO-plader og slået 400.000 små krog i til at holde facaden. Så vores tømmerchak, de har gjort et kanon stort stykke arbejde. Det er tømmerformand Henrik Borg Hansen, der skal fjerne den sidste MGO-plade. Henrik har fjernet MGO-plader på 12 boligblokke i Albertslund, så han kender sin modstander rigtig godt. Ja, det er jo noget svineri jo. Det drysser mange af dem, de er jo simpelthen så porøse, så det er rent støv. Ja, MGO kommer jeg så ikke til at savne, men selve byggepladsen kommer jeg nok til at savne. Der er jo masser af træ at arbejde med, og så rigtig gode kollegaer at gå sammen med. Så vi har hygget, så det kommer jeg til at savne herude. Det er helt sikkert. Nu er tiden inde. Henrik går i gang med at fjerne MT Højgaard Danmarks sidste MGO-plade. Rent praktisk så foregår det ved, at vi afmonterer alle skifferne. Efterfølgende så skærer vi alt, hvad der hedder lægter, med rundsav og forskellige ting, og brækker af bag håndkraft. Så fjerner vi MGO-pladerne, og så skærer vi alt, hvad der hedder søm med vinkelsliber. Efterfølgende bliver det hele sprøjtet med Protox og tjekket for skimmel, og er der skimmel, bliver det ordnet med hysan. Derefter får det blot bånd, og så kommer de nye plader på, nye lægter, og så bliver stenene ellers monteret de samme plader, som de har siddet før. Henrik og MT Højgaard Danmark har nu taget ansvar, og den sidste MGO-plade er blevet fjernet. Det er rart, at vi har fået den sidste MGO-plade ned nu. Det er en mærkelig følelse, fordi vi river facader ned og bygger dem op igen, og vi kan faktisk ikke se, at vi har været her. Men vi glæder os til nu at komme ud og have nye udfordringer.